Og lidt forsikring. Øj, papsko. Papskolen. Og hvad er det, du tager i går? Ja, det ved jeg ikke noget. Ej, jeg forstår det altså ikke. Har du det ikke underligt nu? Jamen, jeg vil gerne have, du vil være min mor. Kom nu. Jeg har ikke nogen far eller mor. Kom nu, vil du godt. Jeg er selvfølgelig ondt af dig, men vi er jo forlovet, så det tror jeg altså ikke vil gå. Det tror jeg altså ikke. Ja, hvad? Det er jo dem der. Det er ham der har mistet din far. Kom så, Yoga. Hvorfor Gør skal sådan jeg en frø. frømor? Mand, farmor. Fordi Der er farmor. vi efterligner hende dame der. Det er farmor. Nu er jeg lille gris. Grise. Er der Tivoli i byen, hva'? Jeg kan skal ikke bare tale lige mere. Zoologisk have. Lidt mere. Klap i, mand. Jeg kan ikke tale mere. Bare ignorere de der to. Der er vi nu. Er det ikke yoga? Og Det er hårdt. Jeg er hans datter. Jeg er Kold skulder. Jeg er Gilmes. Hvad, men du må altså sige lidt Tim, det her kan altså ikke gå. Hey, vent lidt. Okonomiyaki. Skal vi vendes? Okonomiyaki. Jeg forstår altså ikke noget af det her. Jeg tror ikke bare at tage det sammen, altså. Måske vil Uki jo være min mor. Hold op. Jamen, du vil jo ikke være min mor. Anmar, se her. Du må få den her, så kan du godt blive min søn. Af hvad? Glem det dog. Hvem er kommet i går? Jamen, han kan jo bo her hos mig. Og så med tiden, så kan han så blive min forlovede. Fordi hvis du ikke vil være hans mor, så... Hey, han er altså min forlovede også, hvis du ikke glemte det. Ja, men hans mor bestemmer jo, hvem man skal giftes med, så det er jo mig. Så er sagen ligesom afsluttet, ikke? Ja, det er den. Af hvad? Tak, Regnvand. Jeg vidste, jeg kunne regne med dig. Det er bare så dejligt at være din mor. Velkommen til familien, skat. Det havde jeg også. Jeg håber ikke, jeg får nye pligter for. Nej, selvfølgelig ikke. Altså, du skal bare gøre det rent og ordne toilettet. Nej, det og... gider jeg. Jeg skal nok lave mad, men hvis du arbejder hver dag, så vi kan tjene nogle penge, vil det Hør være nu godt. lige. Okay, jeg fatter ingenting her, så. Hør nu lige her. Det gider jeg ikke. Okay, jeg gider ikke det her mere. Farvel. Hvor jeg dog hader pizza. Regnvand, det er så dejligt, at du er her. Ja, tak mor. En til pizza, den anden den blev til milkshake. Nej, det var ikke godt. Jeg prøver at gøre det bedre den her gang. Det må jeg altså virkelig undskylde, Regnvand. Det var ikke med vilje. Lad mig se. Altså sådan her, men det bliver godt. Ja, hvad fanden går jeg godt af? Altså, hvad laver hun? Så, kom så. Ja, godt virker. Kom så. Ja, godt min datter. Mor, jeg får stoppelse. Ja. Stoppelse. Jeg får ondt i maven. Godt gået. Ja. Ja. Kom så. Piu, tag den her. Blåt lys. Mor, du slår for hårdt. Ja, men jeg er nødt til det. Selvom du er en pige, så må du lære at tage nogle slag en gang imellem. Jeg er da ikke en pige, jeg er en pizza. Som din mor ved, hvad der er bedst for dig. Og det er Som at få nogle slag. pizza, mor. Jeg er ret så sikker på, at det må være sådan. Ja, den må virkelig være det. Jeg er så glad, jeg har fået en datter. En morstrøm er at få en datter. Jeg er din pizza, lille mor. Hvis du bare... den forstoppelse, jeg kan ikke tage den. Nej, min datter er blevet forvandlet til en pizza. Jeg har forstoppelse. Jeg har det godt her. Det er fyrværkeri. Bum. Det ligner faktisk. Det ved jeg ikke. Min pizza. Jeg elsker pizza med pepperoni. Det kan ikke have mis af min far. Jeg er træt. Jeg vil sove. Nå, det er dag. Snegleslim. Hvor dejligt. Hvad? Du må godt lade den snegl være, det er min. Hvad har du for en tanke? Er du klar til at kæmpe mig pigen, Yoga? Jeg er til vidnet. Bla bla bla, og bla bla bla, kamp, bla bla bla, spark, bla bla, tåbe, bla bla, idiot, bla, lad os gå i gang, bla bla bla, push,
bla bla bla, Osama, bla bla bla, livspræsident, bla bla. Jeg tror, jeg skræmmer på dine svage punkter, men hvad er det nu? Som så stille, mor bla, vil bla. stole på sin pizza. Mor stoler på sin pizza. Dumme far. Mor stoler på sin pizza. Mor stoler på sin pizza. Mor stoler på sin pizza. Nu skal du få. Hallo, Hvad er det? kom så, Vanna, du kan gøre det. Kom så. Og bla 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 bla, vinder, bla bla bla, taber, idiot, bla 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 bla, vi yoga, bla bla bla, pizza, bla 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 bla, banner, bla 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 bla, jeg er sej. Bla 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 bla, bla bla bla, blomster, dekoration, bla bla bla, juletræ, bla. Har du fået forstoppelse, Vanna? Har du fået forstoppelse? Nej. De 100 hænders næve. Det var ikke 100. Mit hoved faldt af. Undskyld, jeg skal lige have Kom så, Anna, du kan godt. Din mor tror på dig. Kom så. Jeg ved, du kan klare det. Yoga, din mor tror på dig. Gør det så godt. Gør din mor stolt. Se, mine øjne lyser. det er meget flot, mor. Jeg kan godt lide se min Nu får du den. Kom så. Vil du ikke lære mig det en dag, mor, nu jeg tænker over det? Lær mig at lave lyseøjne. Han gik lige i fælde. Nu skal du have. Du må Æblejuice-slag. Du må ikke tage min far. Mor. Vanna, kom så. Du må vinde. Hallo? Det er mærkeligt. Jeg synes, det er lidt underligt. Ja, det er så ud, det der. Jeg Det slår min dårlige ryg. De 100 næver så hænder. Se, hvad jeg laver med mine hænder. jeg kan snart ikke tage mere. Du rammer godt. Men det er ikke godt nok. Jeg keder mig faktisk lidt. Det klør lidt der. Skægstube. Lad mig se, hvad skal jeg lave? Jeg ser ud som om, jeg ser på. Det er en god idé. En gang så løb jeg med Renma, da han var helt vildt lille. Ding. Han var faktisk ikke særlig god til det. Au. Og men han så kravlede op på mine skuldre, og så var det helt irriterende. Men jeg smilede for os. Det er en god far. Jeg har fundet ud af det. Hvad er det? Han rager på sig. Han er hash. Han er hash. Hold kæft, bla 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 bla. Se så her. Hvad er der med ham, mand? Kan han ikke bare kæmpe for sin mor? Jeg tager også hendes mor. Så har jeg 2 mor. Ja, alle har da en kat gemt i skjorten. Er du helt dum, mand, Renma? Selvfølgelig har jeg det. Så nu vinder min... Nu vinder min søn, eller datter, eller pizza, eller hvad han nu end er. Eller pigen. Nej, jeg kender her, så viser jeg bare datter. Okay. Nu har jeg så 2 mor. Jeg har også vundet Uksjo. Så nu har jeg 2 mor. Nej, han ser forfærdelig ud. Jeg skal nok få dig. Bla bla bla, gemmesjakke, bla bla bla, kattebakke, bla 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 bla. Nej, hvad sker der dog? Kom så, Renma. Nej, jeg skal brække mig, han ser jo vildt uhyggelig ud. Hvorfor kigger I begge på mig? Nej, mine briller, de ser helt underlige ud. Nej, de skinner ikke mere. Hold op med at kigge på mig, I gør mig bange. Nej, gå væk. Jeg skal nok få den tilbage, nu skal du ikke. Nej. Mine øjne lå sidre. Du har gjort mig fortræd, mor. Jeg vil udskifte hende. Min nye mor skal være... Nej. Brilleglasene! Hiroshima igen. Bip, bip. Bip, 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 bip. Bok, bok. Værsgo, Renma, det er til dig. Ja. Jeg talte meget underligt, da jeg var kat. Det er Det fandt jeg mærkeligt. sgu ud af. Nu har jeg trænet nok. Det er godt. Ja, hvad synes du? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg lagde ikke mærke til det. Jeg sov. Vi ses. Hey, bliv her. Nej. Mine risboller. Det kan du ikke være bekendt. De dumme
så var det bare irriterende. Nej! Okay, jeg tror egentlig heller ikke, jeg vil have haft. Vi jo gør rende med, de slår mig helt til plukfisk. Jeg vil ikke være nogen af dems mor.